Hej Julie. Overskæg. Så er det, jeg fik styrketrænet. Ja, det var godt nok. Eller min rulle på døgnet, jeg skal være ned på gulvet. Vil det smage? Nej, tak Julie. Bare spis den selv. Så, hvad skriver du med? Bare lidt med en, der hedder Marco. Marco? Ja. Fra Isas Step? Det tror jeg sgu ikke. I skriver hjertet sammen. Ja, Hvorfor skriver I hjertet sammen? det gør vi bare. Bare sådan noget venner gør. Det er I ikke venner med, eller hvad? Men det vil jeg. Nå, ja. Fordi jeg skal også helt meget hjerte med andre mennesker, ikke også, Laura? Fordi jeg tror på vores fællesskab, men de er fucking ligeglade. De er fucking ligeglade med vores venskab. Du er kraftigt med, at du skal være... Hvad fanden sker der for dig? Du skal hjerte med andre mennesker, men jeg kan du sover sgu mig mine følelser, når jeg kan ikke respektere det. Jeg kan ikke respektere dig. Altså, og jeg forstår så ikke noget, fordi du er ikke sådan en grim, klam lortepige, der var fucking dum over i hovedet, og jeg kunne en skid. Det var grund af, at jeg er helt vildt smuk og dejlig og sådan noget, og så tror jeg, at drengene kan skrive mig. Det er du ikke, Laura. Så når man går rundt og tror det hele tiden, og derfor du skriver mig drenge, har jeg gerne til fucking... Wow, han ligger. Laura, har du måske bare ændret dit profilbillede til en eller anden lækker, måske mig eller sådan noget? Julie har bare en ny profilbillede en gang imellem. Ej, fuck, hvor er det billigt på det fuck af. Nu skal jeg sige her. Det her profilbillede, det er godt af dig. Er det ikke meget godt, Laura? Julie, der er 2 år gammel. Ja, men vent, skulle da tage hele pakken med, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ej, se, skal vi... Prøv at vi filmer, Laura. Ja, Julie. Ej. Haha, ej, jeg vil have den, Laura. Julie, gå nu væk.